Hanna. I dag er din nye fødselsdag. Men jeg er virkelig ked af, at vi ikke kan fejre den sammen. Du er helt over i København. Jeg savner dig. Men jeg synes, at du alligevel skulle have en lille fødselsdagssang. Og så synes jeg også bare, at jeg vil fortælle dig, at jeg er rigtig ked af, at jeg kunne lave morgenmad til dig i dag på sengen og overraske dig. Så bare vent og se, det sker en eller anden dag, når du mindst venter det, og du ligger derhjemme med sure tømmermænd, så kommer jeg og overrasker dig. Måske er det på en vej hjem fra byen en dag, jeg ved det ikke. Nå, men du skal lige have en lille sang. I dag er det Hannas fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Se mit flotte flag, jeg har købt til dig. Det er til dig, min skat. Jeg håber, du kunne lide min sang. Jeg glæder mig til, du kommer hjem. Du må sove godt, når du kommer så langt. Godnat.